En gang ringede Balling til mig for mange år siden. Det var 1967. Der sagde han, Poul Bundgaard, jeg vil gerne lige tale med dem. Jeg tror, vi var disse dengang. Og så kom jeg ud på Nordisk Film, hvor han har sit kontor. Og så sagde han, jeg har en god rolle til den. Og det var en pragtfuld rolle, viste det sig så. Det var i Slå Først Fred, hvor jeg var en morter, en halvgal, der snakkede lidt engelsk. Og jeg kunne aldrig, at jeg skulle slå Morten Gruvand ihjel, og det var umuligt for mig. Alt klippet, så sagde jeg, please, please let me kill you. Og så er man jo lidt ved tårne, når man er morter og beder om det for lov.